Gør det stille i mit indre, så det kun kan rumme dig og dit. Send mig så i verden ud og vidne om alt det, som du har lidt. Amen. Søndag sexagesima, og der skal vi høre Herrens ord fra Lukas evangeliet kapitel 25, fra vers 14 til 30. Det er som med en mand, der skulle rejse til udlandet og kaldte sine tjenere til sig og betroede dem sin formue. En gav han 5 talenter, en anden 2 og en 3, en hver efter hans evne. Så rejste han. Den, der havde fået 5 talenter, gik straks hen og handlede med dem og tjente 5 til dig. Ligeledes tjente også han med de 2 talenter 2 til. Men den, som havde fået den ene talent, gik hen og gravede et hul i jorden og gemte sin herres penge. Lang tid efter kom disse tjeneres herrer tilbage og gør regnskabet op med dem. Den, der havde fået de 5 talenter, kom og lagde andre 5 talenter på bordet og sagde, herre, du betroede mig 5 talenter. Se, jeg har tjent 5 talenter til. Hans herre sagde til ham, godt du gode og tro tjener. Du har været tro i det små, jeg vil betro dig meget, gå ind til din herres glæde. Og så han med de 2 talenter kom og sagde, herre, du betroede mig 2 talenter, jeg har tjent 2 talenter til. Han sagde til ham, godt du gode og tro tjener, du har været tro i det små, jeg vil betro dig meget, gå ind til din herres glæde. Så kom også han, som havde fået den ene talent, og sagde, herre, jeg kender dig som en hård mand, der høster, hvor du ikke har sået, og samler, hvor du ikke har spredt. Og af frygt for dig gik jeg hen og gemte din talent i jorden. Se, her har du, hvad dit er. Men hans herre sagde til ham, du dårlig og dovne tjener, du vidste, at jeg høster, hvor jeg ikke har sået, og samler, hvor jeg ikke har spredt. Så burde du have betroet mine penge til vekslererne, så jeg havde fået mit igen med rente, når jeg kom tilbage. Tag derfor talenten fra ham, og giv den til ham, som har med de 10. For enhver, som har ham, skal der gives, og han skal have overflod. Men den, der ikke har fra ham, skal selv det tage, som han har, og kast den unyttige tjener ud i mørket. Der skal det være gråd og tænders skæren. Amen. X-faktor. Og hvem har talent? Mon ikke vi alle har hørt de sætninger. Og sådan er det med det danske sprog. Det har en række bibelske låneord. Altså ord, vi har lånt fra Bibelen. Og falde i god jord, eller sætte sit lys under en skæppe. Det er sådan ord. Og talenter er også et sådant ord, vi har lånt fra Bibelen. Og det bruger vi, sådan almindeligvis på dansk, det bruger vi om medfødte og også
tillærte færdigheder. Og det kan godt forvirre. Det kan godt give en opfattelse, der går på vildspor i forhold til bibelordet. Det er okay, at vi laver og låner ord og bruger dem i en lidt anden betydning. Det kender vi godt, og det er okay. Men talent i bibelsk forstand er ikke en udrustning. Det er en møntenhed. Det er en formue. Det er Jesu Kristi formue. Situationen, vi befinder os i her, det er, at Jesus er på Oliebjerget sammen med sine disciple, og de har på vej derud spurgt ham om tegnene for hans genkomst. Og Jesus svarer på det. Først nævner han tegnene i kapitel 24 her hos Matthæus, og så fortæller han to lignelser, den om de 10 jomfruer, og så den om de betroede talenter. For så at slutte, ikke med en lignelse, men med en beretning om verdensdommen. Hans genkomst skal slutte med verdensdommen, en alt omfattende dom. Lige et par ord om lignelser. Det er en speciel forkyndelse. Det er ikke prædikenillustrationer, som vi let kunne tænke. Nej, lignelserne, det er og handler om Guds riges hemmeligheder. Ikke om hvad som helst. For disciplene og for de troendes hjerter, så er disse lignelser en rig skat på øse af. Men for de vantro, der bliver det sådan, som Jesus siger, at dem er det ikke givet, de skal høre og høre, og dog intet fatte. Se og se, og dog intet forstå. Den sundeste måde at tolke lignelserne på, det er ved at drage en sammenligning med et ligesom således. Ligesom det er her i fortællingen i lignelsen, således er det med Guds rige. Det er den sundeste måde, og så får vi en pointe frem. Og den giver os hovedtanken i lignelsen. Jesus taler til sine disciple, han taler til dig og mig, som tror på ham i dag. Der var en mand, siger Jesus. Det er som med en mand, der skulle rejse til udlandet. Manden her, det er Jesus. Men inden han tager afsted, så gør han noget. Han kalder sine tjenere, sine betroede tjenere til sig, og så betror han dem sin formue. Helt bogstaveligt, så var det det, der skete på bjerget i Galilea, hvor Jesus, kort forinden han for til himmels, giver missionsbefalingen til sine 11 disciple, at de skulle gå ud til alle folkeslag og gøre dem til hans disciple. Det var, hvad han havde sagt, de skulle gøre, indtil han kom tilbage. Det var, hvad de skulle bruge ventetiden på. Her på bjerget,
der står der en herre med sine tjener og sine disciple. Han giver dem en befaling, en ordre, hvortil det er knyttet et stærkt løfte. Se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Men han gjorde altså en ting mere. Han betroede dem sin formue. Hvad er Jesu formue? Som Guds søn, så er han jo indsat som arving til alle ting. Men det er ikke den formue, der er tale om her. Jesus har også en ervervet formue. En, han har vundet sig. En, han har dyrt købt sig. En ervervet. Han har købt den ved sit liv, ved sin død, ved sin opstandelse. Det er formuen, evangeliet om Jesu død for os. Det er formuen, Jesu formue. Der står så fint om de første kristne. Derefter udsendte Jesus selv ved dem fra øst ind til vest det hellige, uforgængelige budskab om den evige frelse. Budskabet om den evige frelse. Det er Jesu formue. Det budskab, det sendte Jesus sine disciple med. Og det er stort. Og tænk, hvilket ansvar, der blev lagt på skuldrene af dem. Hvor risikabelt det var. De var jo så få. De var så svage. Og de var fejlende. Vil jeg kunne stole på dem? Sådan kunne Jesus tænke. Det er kaldt for den største risiko, nogen nogensinde har løbet. Det var jo dem, der havde svigtet ham, der det kneb allermest. Flygtet i Getsemane. Og der stod Thomas tvivleren og Peter fornægteren. Han betroede dem sin formue. Lad mig bruge et billede her. Skal du starte en bank op, så må du have nogle ting. Du må have lokaler, du må have kontormaskiner, du må have personale. Men det er en ting, der er meget, meget vigtigt. Og det er, at du må have en driftskapital, ellers går det ikke. Og driftskapitalen, det er det hellige, uforgængelige budskab om den evige frelse. Hvor herligt. Driftskapitalen, det er selve evangeliet. Og Paulus siger om det, jeg skammer mig ikke ved det. For det er en Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Af Jesu fylde har vi alle modtaget. Formuen her, det er netop Jesu fylde. Og det er nåde over nåde. Nåde over nåde, det betyder nåde bag ved nåde. Den ene nåde efter den anden. Som en bølge, der skyller ind på stranden og bliver ved med at skylle og skylle. Nåde over nåde. Det er fylden. Det er evangeliet. Det er driftskapitalen, vi har fået af nåde. Der har du fået synds forladelse. Alle dine synders forladelse. Og ved at få den nåde, så har du fået en ny nåde. Nemlig at blive et Guds barn. Og ved den nåde at blive et Guds barn, så har du igen fået en ny nåde. Den helliggørende nåde.
og lever du og modtager du den helliggørende nåde, så får du derved den bevarende nåde. Og til sidst når du målet og arven og skal ligedannes med Kristus. Sådan får du bølge efter bølge, nåde efter nåde, Jesu fylde. Evangeliet, det er den betroede hemmelighed. Men Jesus giver os også den hellige ånd, så vi er fri for at gå i egen kraft. Og så er det tjenerne. Det var ikke kun de 11 dengang på bjerget i Galilea, men det er sin troende menighed i dag og til alle tider. Dig og mig, som tror på Jesus, det er os, han har betroet sin formue, evangeliet. Vi kan godt skælve lidt ved den tanke. Ordren, Jesus skal løftet, gælder jo alle dage, helt ind til verdens ende. Og han, som havde fået de 5 talenter, gik straks hen og handlede med dem, og tjente 5 til, og ligeledes han med de 2 talenter tjente 2 til. Men de drog ud og prædikede alle vegne, og Herren virkede med og stadfæstede ordet ved de tegn, som fulgte med. Sådan står det så fint om de første kristne. Den handlemåde, det de gjorde, den vidner jo om deres hjertelag over for deres herre. De kendte deres herres vilje, og de elskede ham. Han havde jo betalt for dem alt deres gæld. Og evangeliet er jo, at det har Jesus gjort ikke kun for dem, nogle få, men for alle. Alle mennesker. Og derfor siger Paulus, at jeg står i gæld til alle mennesker, både grækere og barbarer. Og det handlede han på. Ham med de 5, og ham med de 2. Men han, som havde fået den ene talent, gik hen, gravede et hul i jorden og gemte sine herres penge der. I vores ører lyder det jo mærkeligt, men det, sådan var det ikke på den tid. Der var det ganske naturligt at gøre sådan, hvis man havde nogen værdier, man ville tage vare på. Så gemte man dem i jorden et sted i huset. Man vidste, hvor de var. Hvor ellers? De havde jo ikke nogen brandsikker pengebokse dengang. Men sådan gjorde man. Her, der bliver det ofte prædiket ud fra et psykologisk moment, at han, som havde fået én talent, havde meget lettere for os vægte, for han havde jo ikke fået ret meget. Og det kan det være en vis sandhed i. Men det stemmer ikke, hverken med virkeligheden, eller med den begrundelse, som denne mand han giver senere. Vi kommer nu til det, som måske er hovedtanken. Og det er opgøret. Lang tid efter kommer disse tjeneres herre tilbage og gør regnskab med dem. Opgørets time. For vi skal alle fremstilles for Kristi domstol, for at enhver kan få igen, hvad han har gjort i livet, enten det er godt eller ondt. Også de troende, også vi, skal fremstilles for Kristi domstol. Og der er det vores troskab i livet her, i tiden, der skal prøves. Formue betroelsen er et stort ansvar, og det hviler på os som Guds folk.
at evangeliet må blive forkyndt for alle og nå ud til verdens ende. Lang tid efter. Jeg synes, den sætning skal vi lægge mærke til. Jesus kommer snart, ja. Men Bibelen siger også, at der går lang tid. Og netop det, at der går lang tid, og det trækker ud, det er medvirkende til, at vi så let kan glemme vores opgave og gøre som manden med den ene talent. Grave evangeliet ned og gemme det. Det er en detalje med de tre tjenere her, som også har en betydning. Alle fik, men ikke lige meget. Men der var ingen, som ingen talent fik. Hvordan skal det forstås? Den forskel er ikke udtryk for, at nogen fik et halvt evangelium eller et kvart evangelium at gå med. Forskellen, siger Jesus, de fik hver efter sin evne. Denne evne, den er udtryk for den erkendelse, som den enkelte har af evangeliet. Her har vi ikke alle lige stor erkendelse. Ikke alle lige stor indsigt. Og der kan være stor forskel fra kristen til kristen. Tænker vi på apostlen Paulus, apostlen Johannes, så må vi nok sige, de har haft 5 talenter. De havde stor indsigt og erkendelse af evangeliet. Anderledes med os, som bare har 1 talent. Det har ikke noget at gøre med din og min frelse. Du er lige meget frelst, om du har 5 eller 1 talent. Men det har en stor betydning for din brugbarhed i Guds rige. Den er langt på vej afhængig af den indsigt, vi har i evangeliet. Det er her forskellen ligger mellem de 5 og den ene. For jo mere indsigt, des mere duelig skulle vi være i Guds riges arbejde. Men det er også en vigtig ting mere. Vi husker, talenten er en møntenhed. En talent, det er 6.000 denar. Og en denar på Jesu tid, det var en dagsløn. Det betyder, at en talent, 6.000 denar, det repræsenterer en kæmpe formue. Det var ikke småting, ham med den ene talent havde fået. 6.000 talenter, det svarer til 20 års arbejdsfortjeneste. Så det er da lidt af en sum. Det er en svimlende sum. Og det betyder, at selv den, der bare har den indsigt i evangeliet, at du tror, at Jesus er din frelser. Han er Guds lam. Han er det lam, som borttog dine synder. Så ejer du en kæmpe formue i forhold til den, som ikke er en kristen og ikke kender Jesus. Det må du gerne glæde dig over. Men set fra himlen, så lyder det til ham med de 5 talenter. Du har været tro over lidt. Lidt? Nå. Du har været tro i det små. Ja. Det fulde lys.
i evangeliet og indsigt. Hernede, det er kun stykkevis. Når det fuldkomne kommer, og vi når frem til målet, så skal vi kende alle ting fuldt ud. Og så skal vi se Jesus, som han er. Ja, det er en anden indsigt. Og når Jesus kommer igen, så begynder det fuldkomne Guds rige. Kaldes herlighedsriget. Og der skal de tjenere, som har været tro i det små her i tiden, få endnu mere betroet. Det lærer Jesus også her. Se, her i ligger der en glædelig ting, men der ligger også noget dødsens alvorligt. For den utro tjener kom slet ikke ind. Det ser næsten ud som om omsætningen af evangeliet er med til, at vi selv bliver bevaret i evangeliet, for tjenesten medfører den noget ufortjent gave. Gå ind til din herres glæde, lyder det. Tjeneren, slaven her, får del i sin husbunds og børnenes glæde. Ikke som slave, men som barn. De skal dele glæde og kår og herlighed sammen med Jesus. Sådan lukker Jesus op for rige, vidunderlige ting om Guds rige. Det er skjult for os, så længe han ikke afslører det for os. Og så er jeg fremme ved den alvorlige slutning. Opgøret. Så kom også han, som havde fået den ene talent. Han leverer det alt sammen tilbage. Alt det, han havde fået, han stjal ikke fra sin herre. Han havde gemt, passet godt på den ene talent. Og så siger han, herre, jeg kender dig som en hård mand, der høster, hvor du ikke har sået, og samler, hvor du ikke har spredt. Og af frygt for dig gik jeg hen og gemte din talent i jorden. Se, her har du, hvad dit er. Hvad er det, vi møder i disse ord hos denne mand? Du er en hård mand. Af frygt for dig. Hvad er det for en indstilling? Det er det, som vi kalder lovsindet. Det loviske sind. Han kender ikke det glade, frigjorte sind. Kristi sind. Der villigt offrer og giver sig selv. Fordi jeg er elsket af Jesus og elsker ham. Det kendte denne mand ikke. Du dårlige og dovne tjener. Der findes en nydelseskristendom, og den går i svang mange steder. Den vil ikke ofre. Den vil ikke sætte noget ind. Den vil ikke udsætte sig selv for alt for meget. Det er troende mennesker, som har fået en kostelig skat betroet. Men de har aldrig virkelig taget imod den ved at gøre brug af den. Kristi sind kom ikke til at præge dem. Tværtimod så fik de en lovisk indstilling til Jesus, sådan som tjeneren her. Det sind, der betragter Jesus som en hård herre. Det alvorlige er, at han mister både talenten og sit liv i Gud og går fortabt.
tjeneren siger om Jesus, at han er den, der høster, hvor han ikke har sået. Og det synes han er urimeligt, umuligt. Men set fra Guds riges synsvinkel, så ser det ganske anderledes ud. For når Jesus kommer igen, læg mærke til, Jesus modsiger ham ikke, men gentager det faktisk. Når Jesus kommer igen, så skal han netop høste, hvor han ikke har sået. Han har ikke sået i Danmark. Han har ikke sået i Europa. Han har ikke sået i Afrika, i Kina, i Indien. Men når han kommer tilbage, så skal han høste mange sjæle fra disse lande. Vidunderligt at tænke. Hvad skyldes det? Jo, det skyldes, at der var nogle tro tjenere. De spredte evangeliet, hvor de kom frem. De så et Guds ord, og det blev til frelse for mennesker rundt omkring i verden. Nogen gjorde det endda med livet som indsats. Men evangeliet blev sået, og Jesus kommer til at høste, også der, hvor han ikke selv har gået med såkurven. Du vidste, siger Jesus, at jeg høster, hvor jeg ikke har sået, og samler, hvor jeg ikke har spredt. Så burde du jo have betroet mine penge til vekselererne, så jeg kunne have fået mit igen med rente, når jeg kom tilbage. Vekselererne, hvem er det? Jeg tror, det bedste bud, det er mennesker, som har et kald fra Gud. Det kan være missionærer, forkyndere, andre tjenende udsendinger på forskellig vis, som ser det som deres livsopgave at tjene og give sit liv og sin indsats, sine kræfter, der hvor de er sat. Nogen også i det fremmede. Og andre underholder dem ved bøn og ved gaver og penge. På den måde får Jesus sit igen med renter. Måske ikke helt 2 talenter, men så alligevel 1 talent plus renter. Se, det alvorlige, vi skal tage med os, også til selvprøvelse, det er, at denne tjener, den har med den ene, hans indstilling og utroskab gør, at han havner i mørket udenfor. Og det til trods for, at han havde fået så meget givet. Han gjorde ikke brug af det, som kunne have hjulpet ham indenfor. Lad mig slutte med at sige, stærkt indtrængende til hver enkelt. Husk, når Jesus kommer igen, opgørets time er inde, så må du ikke gå glip af det, som kan hjælpe dig indenfor. Amen. Vi takker dig, vor Herre Jesus, for dit ord, også det, som du giver os i dine lignelser. Tak, at du har givet os din ånd, så vi kan forstå det, som du fortæller. Og nu beder vi om, at vi må tage det til hjertet, så vi lever i det. Vi beder om, at også vi må lade vidnesbyrdet om dig gå videre til dem, vi lever iblandt. Og slutlig, så takker vi dig på en særlig måde for dem. Det kan være forældre eller
søskende eller en søndagsskolelærer, som fortalte os om dig og gjorde dig kendt for os, så vi fik del i din frelse. Amen. Vi skal rejse os og dele den apostolske velsignelse. Herren Jesu Kristi nåde, Guds vor Faders kærlighed og den hellige ånds samfund være og blive med os alle. Amen.